Kære Laurits, jeg skriver til dig. Stadig i forfærdelse over den i telegrammet meddelte nyhed. Slesvig er tabt, og med Slesvig også håbet om vores forening og vores fremtid. Der er grænser for, hvad kærlighed kan overvinde, må vi vel sande. Og den blev fastsat i går. I går modtog vi nyheden fra forhandlingerne i Wien om Danmarks endelige afståelse af Holsten, Lauenburg og det Slesvig, du kalder dit hjem. Men min forældres sorg bliver med dine forældres tyske øjne set med glæde. Allerede dengang rømningen af Dannevirke fandt sted, begyndte følelsen af fortvivlelse og afmagt, og siden er den kun blevet mere rådløs. Råd findes i den grad ikke i den nationalliberale regering, der gav sin tro, en forfejlet tro på, at alt var muligt, og at grænsen skulle tegnes med dansk hånd. Overmodet og grådigheden gjorde nationen blind for alle de farer, vi ikke ville indse, der var forbundet med krigen. For Bismarck var vi i grænselandet også bare en brik i et stort politisk spil. Det handlede blot om det land, hvorpå vi boede, og ikke det folk, der boede der, og deres ønsker. Vores eneste ønske er at blive hørt. Spurgt, hvor vi vil høre til. De sagde, at krigen var en prøvelse, men en prøvelse, der styrker selvfølelsen. En prøvelse, der hærder viljen. Et rensende element. Men alt, jeg nu kan se, er en verden tilsølet i blod. Laurits, må vi en dag forenes. Din Maren.